valg i USA. Det politiske system i USA, det er en del anderledes, end det er herhjemme i Danmark. Vi har i Danmark har vi parlamentarisk styringskæde, hvorimod at i USA er det den præsidentielle system. Det vil sige, at præsidenten bliver valgt af folket. Det vælger præsidenten selv i forhold til herover, der vælger folket Folketinget, og så vælger Folketinget en regering med en statsminister. Men her vælger folket både præsidenten og kongressen. Og udover det, så er der jo magtens tredeling, som består af den udøvende magt, det er præsidenten, den lovgivende af kongressen, og den dømmende af højesteret, domstolene. Og de er meget mere adskilte, end de er herhjemme. I USA er de ret strikse med, at der for eksempel ikke er nogen personer, der ligesom går igen. Og så har de det her system, der hedder checks and balances, som gør, at de ligesom holder øje med hinanden. Man kan se her, at præsidenten kan nedlægge veto, præsidenten udnævner dommerne, og højesteretten holder ligesom øje med, at lovene går inden for forfatningen. Samtidig med kan kongressen herover overrule præsidentens veto med et 2/3 flertal, og der er mulighed for, at præsidenten bliver afsat ved det her impeachment. Så de er ligesom ret strikse med, at de holder øje med hinanden i magtens tredeling, og sørger for, at der ikke er nogen personer, der går igen. Samtidig med, så har USA også et topartisystem, hvor vi herhjemme i Danmark har mange flere partier. Men de har ligesom det her topartisystem, som dominerer. Der er æslet, som er repræsenteret af demokraterne, og elefanten, som er republikanerne. Bjarke har lavet en lille rebus til dig. Jeg ved ikke, om du kan se, hvad det betyder, men der står faktisk polar i C-ring. Yes. Og hvad betyder det? Jo, det betyder, at man ligesom har de to modsatte holdninger. Helt modsatte holdninger. Ligesom det kommer af polarisering. Altså de to poler, der ligesom står i hver deres ende. Og så i forhold til polarisering, og så USA lige nu, hvordan hænger det sammen? Jo, det er ligesom de her to citater, som beskriver det meget godt. Altså, de to store vindere ved det amerikanske midtvejsvalg har fundet handlingslammelse og polarisering. De seneste 2 år er der blevet vedtaget færre love end i alle andre valgperioder siden 2. verdenskrig. Jo, altså der var jo det, at i 2014, der var der midtvejsvalg i USA, og der stod demokraterne ligesom til at miste det her flertal, de havde i senatet. Og republikanerne havde et flertal i repræsentanternes hus. Det stod de til at miste. Og samtidig med det er der bare ikke blevet indført, altså de seneste 2 år er der blevet indført færre love end i alle andre valgperioder. Det hænger jo rigtig godt sammen med ordet handlingslammelse. Og samtidig med, at republikanerne og demokraterne står langt fra hinanden ved det her polarisering. Men så sker der så det, at ved midtvejsvalget, der går republikanerne hen og vinder flertal i senatet, så nu har de flertal i hele kongressen. Det gjorde ligesom den her polarisering større. Der var flertal i hele kongressen, samtidig med, at det var en demokrat, der sad, eller Obama, der sidder på posten som præsident. Det gør det endnu sværere at lave love. Kongressen kan godt foreslå love, men Obama kan nedlægge veto mod dem. Så på den måde bliver det svært at vedtage de her love. Samtidig med det, så opstod der også i forbindelse med noget finanspolitik i USA, Tea Party-bevægelserne, som er opstået af den yderste højrefløj hos republikanerne. De går ind de er imod Obamacare, de vil have mere våben, og ingen fri abort, og er imod den form for socialisme, som Obama ligesom prøver at give til USA. De har nogle gode ansigter, og er løst forbundet med republikanerne. Så derfor lytter republikanerne rigtig meget til dem. Så man kan sige, at det ligesom er demokraternes venstrefløj, der prøver at putte socialisme ind i USA, samtidig med, at det er Tea Party-bevægelserne, som er imod alle former for socialisme, der ligesom trækker de her to partier langt væk fra hinanden. De ligger ligesom i hver deres hjørne, og derfor, altså der bliver skabt en større polarisering i USA, og de kan ikke blive enige. Og det påvirker selvfølgelig også vælgerdeltagelsen. Der er nogle forskere, der har lavet i en af bilagene nogle analyser
eller nogle undersøgelser, og den siger, at når den politiske debat er polariseret, og partierne er uforsonlige, tager vi i højere grad standpunkt ved at se på, hvem afsenderne af et forslag er, frem for at se på selve sagen. Så det siger ligesom det her med, at man lytter slet ikke til de argumenter i sagen. Man kigger bare på, hvem afsenderne af et forslag er, i stedet for. Samtidig med, hvis man kigger på de her tal, så kan man på den her graf se, at da Obama kom til magten, eller til præsidentposten i 2009, der er vælgerdeltagelsen faktisk kun gået nedad, og det er den ved alle aldersgrupper. Og man kan også se her ved denne her graf, som også fortæller noget om aldersgrupper, og hvordan de er stemt, at hos de unge er det gået ned ad bakke. Man gider ikke sætte sig ind i det længere. Hos den her middelgruppe, der ligger det egentlig ret fast. De kigger mere på, hvem afsenderen er. Det kunne være et af mulighederne. Og tænker ikke så meget på argumenterne. Mens de gamle, som er færdige med at arbejde, enten er enige med Obama og hans socialisme, at vi skal hjælpe hinanden mere, eller fuldstændig uenige. Så det er ligesom det, man sådan, så derfor er de begyndt at stemme mere. Så hvordan hænger alt det her sammen? Ja, konklusionen er ligesom, at USA er handlingslammet. Det er polarisering af den store overskrift, og der er ligesom ikke rigtig, der er ikke rigtig så meget at gøre, så længe de ikke vil, så længe det er de to yderfløje, de to partier, der ligesom prøver på at lave politik. Så man kan sige, at de skal i hvert fald komme længere mod midten, hvis de skal begynde at snakke sammen, og så skal der også ske noget interessant inden for den amerikanske politik. Så der er nogen, der vil begynde at stemme igen. Det vil gøre det meget længere, da demokratiet ligesom lever af folkets stemmer, og da hele visionen for USA for flere tusind år siden var, at man skulle skabe den her samarbejdsdygtige nation, så skal man tilbage til der, hvor man ligesom kan snakke sammen. Og det er ligesom hele konklusionen med denne her synopsis, at USA er ramt af polarisering og handlingslammelse, så de skal ligesom tilbage til bordet i midten for at snakke sammen. Yes.